Vi vil gerne udfordre dem lidt på deres forventning til, hvordan en almindelig kunstudstilling er. Hvis du går på Charlottenborgs forårsudstilling, som også er censureret, så forventer du at se én type kunst. Og sådan er det generelt, når man går på udstillinger. Så forventer man at se et eller andet, alt efter hvad det er for en type udstilling. Og det vil vi gerne udfordre lidt, så derfor har vi også taget nogle lidt skøre ting med. Og så det, at de bliver udstillet her i hjertet af København, lige midt i sådan i borgerligheden, det giver sådan en meget godt twist til det, at det er sådan nogle lidt fjollede ting nogle gange. Det ville være dejligt, hvis folk gik hjem og tænkte, gud, hvor er det nogle dygtige unge kunstnere, vi har i Danmark. At folk kommer hjem med sådan en forfriskende følelse af, at det var sgu rart at se, at vi har nogle gode kunstnere.